Vi kan gå videre til næste punkt på dagsordenen, og det er første behandling af lovforslag nummer L 56. Og det er forslag til lov om indfødsretsmeddelelse, og det er af udlændinge- og integrationsministeren. Og forhandlingen den er nu åben, og den første ordfører, det er Socialdemokraternes ordfører, og det er hr. Rasmus Stoklund. Ja. Hvis dette lovforslag det vedtages, så kan vi byde velkommen til en masse nye danskere. Et dansk statsborgerskab, det er man ikke født til, hvis man vedtager som en del af et lovforslag, og derfor er det selvfølgelig en stor tillidserklæring for den øvrige befolkning. For os her i salen og for de fleste andre danskere, der er dansk statsborgerskab noget særligt. Noget særligt, fordi det er et endegyldigt bevis på, at man er en del af det danske fællesskab, den danske nation. Det betyder ikke, at det er finere at være dansk, eller at være argentinsk, indisk eller australsk. Det ene statsborgerskab er ikke finere end det andet. Men for os som nation der er det afgørende, at vi, der er danske statsborgere, også udgør et reelt fællesskab. At vi udgør et fællesskab, der er konstitueret af mere andet, end det tilfældigvis er en praktisk foranstaltning, at have et pas, når man skal ud at rejse. Derfor der har vi også i flere år haft stramme regler for, hvem der kan blive statsborger. I foråret der strammede vi dem yderligere i en aftale med Venstre, Konservative, Liberal Alliance og Socialdemokratiet. Fremover der vil personer, som er idømt en betinget eller ubetinget dom, derfor være udelukket fra at få dansk statsborgerskab. Samtidig indskærpes kravene over for personer, der har fået en bøde på mere end 3.000 kroner for negativ social kontrol, for overtrædelse af udlændingeloven og for socialt bedrageri. Tidligere der har der ikke været et krav om beskæftigelse. Det blev også indført med den aftale. Med aftalen der blev der også fået spørgsmål om danske værdier til indfødsretsprøven, og derudover så rummer aftalen flere andre elementer. Med lovforslaget der genindføres håndtrykket ved grundlovsceremonierne. Kravet om håndtryk gælder også de personer, der tidligere har været optaget på et lovforslag om indfødsretsmeddelelse med krav om deltagelse i en grundlovsceremoni, men som ikke har kunnet deltage på grund af corona. De personer, der står på det lovforslag, vi skal behandle i dag, de har arbejdet målrettet for at leve op til de stramme krav. På vegne af Socialdemokratiet vil jeg derfor gerne sige tillykke til dem med, at de nu snart kan kalde sig for danske statsborgere. Socialdemokratiet støtter lovforslaget. Tak for det, og det er en kort bemærkning fra hr. Marcus Knuth. Jamen tak. Først og fremmest til ordføreren, som jeg altid har anset som en meget sådan konservativ tændende socialdemokrat. Man har glemt sin jakke. Det er første gang, jeg har set ordføreren være mindre pænt klædt i salen. Nå, den her aftale, som vi har lavet, den er jo rigtig god, og det er ordføreren jo også sat inde på. Men det er jo ikke en aftale, der ikke kan fange, ikke nødvendigvis ikke fanger alle brødne kar. Derfor har vi fra konservativ side stillet rigtig mange spørgsmål til ministeren, bedt om at få sager oversendt. Det er jo også Folketingets rolle, det er jo at kontrollere regeringen. Men ministeren har i det store hele igen og igen sagt nej, man vil ikke oversende sager, man vil ikke svare på spørgsmål i forhold til, hvor mange der har gæld, hvor mange der har det ene og det andet. Synes ordføreren virkelig, at ministeren betjener Folketinget i det omfang, en minister bør, ved ikke at oversende alle de her informationer, således at når vi skal stemme, så skal vi ikke bare sidde og stemme i blinde? Ja, jeg synes, at ministeren betjener Folketinget fint i den her sammenhæng, fordi det har jo igennem mange år, også under tidligere regeringer, været sådan, at man har en række objektive kriterier, man kan leve op til i forhold til kriminalitet, permanent opholdstilladelse, forskellige andre ting, som skal være opfyldt, for at man overhovedet kan komme i betragtning til dansk statsborgerskab. Hvis man så kan leve op til dem, så kan Folketinget sige, at de her regler, lever man op til dem, så er man værdig til at blive dansk statsborger. Og så er der jo sådan nogle tvivlstilfælde, hvor at det som bekendt skal være indfødsretsudvalget, der vurderer, om man kan dispensere, hvis der er et eller andet, man ikke kan leve op til, eller hvis der er nogen, der har en dom for at have haft marihuana på sig en gang i 60'erne i en fest i USA, og nogle af den type eksempler, som vi indimellem så i udvalget, da jeg også selv var ordfører i det. Og derfor så synes jeg sådan set ikke, at der er noget urimeligt i, at ministerens udgangspunkt så er, at alle dem, der lever op til de regler, som Folketinget, inklusiv hr. Marcus Knuths parti, har lavet, de kan så også komme på lovforslaget. Ja, Marcus Knuth.
Det skulle gerne være sådan, at udvalgets rolle både er at kunne dispensere, det gør vi, men også kunne sige, at her er nogle personer på lovforslaget, som vi på trods af, at de lever op til cirkulæret, ikke mener skal have statsborgerskab. Det sker jo løbende, at ministeren jo også sender navne over, som han opfordrer udvalget til at pille af, og det gør vi jo typisk. Men det er jo ikke fair, at det kun er ministeren, der kan sige, at jeg synes, at de her alligevel ikke skal have det, fordi de har gjort noget, der ikke lever op til, hvad vi synes er god opførsel. Men udvalget, vi kan ikke selvstændigt træffe de beslutninger, ind og alene af den årsag, at ministeren nægter at oversende informationerne. Så vil ordføreren ikke være enig i, at på grund af det, så risikerer vi at skulle sidde her og stemme i blinde? Ordføreren? Nej, fordi hr. Marcus Knuths parti og flere andre partier har jo blandt andet, som jeg nævnte før, strammet reglerne for, hvordan man får statsborgerskab. Det gjorde vi så sent som i foråret. Det gjorde vi i fællesskab. Det synes jeg er godt. Når så vi laver nogle regler, der siger, du skal leve op til det og det, beskæftigelse, kriminalitet, andre forhold, så synes jeg, det ville være uværdigt for en retsstat, hvis det så var sådan, at man tilfældigt blev pillet ud af årsager, jeg ikke rigtig kan se, hvad skulle være, hvis man har levet op til de her regler. Derfor synes jeg ikke, at det er noget rimeligt i det, at man sådan skal, hvad skal man sige, beklage, at man ikke kan fremme en eller anden form for forskelsbehandling. Tak for det. Så er der ikke flere korte bemærkninger. Vi siger tak til ordføreren. Og vi går videre til Venstres ordfører, og det er hr. Morten Dahlin. Tak for det, formand. Det danske statsborgerskab, det er noget helt særligt. Det er ganske unikt. Det er vel nok den fineste gave, man som udlænding kan modtage af det danske samfund. Det er også vigtigt at slå fast, at dansk statsborgerskab, det er ikke en ret. Dansk statsborgerskab, det er netop en gave. Og ligesom juleaften, hvor man også skal opføre sig godt for at få de gode gaver, så er det her også en gave, man skal have gjort sig fortjent til. Og derfor finder vi i Venstre, at det kun er rimeligt, at der bliver stillet strenge krav til dem, der ønsker at få det rødbedefarvede pas i hånden. Man skal kunne det danske sprog. Man skal holde sig på den rigtige side af loven. Man skal være selvforsørgende, bidrage til det danske samfund, have taget danske værdier til sig og opfylde en række andre helt fair og rimelige krav. Da vi sidste gang behandlede lov om indfødsretsmeddelelse, der havde vi netop indgået en ny aftale om regler for tildeling af statsborgerskab. Det var en aftale, vi Venstre var glade for, og det er vi sådan set stadigvæk. Særligt fordi, der var nogle klare Venstre-aftryk. Særligt det med, at vi fik sat et fornyet fokus på danske værdier, og derfor glæder vi os også meget til, at den nye indfødsretsprøve er klar, så netop de værdispørgsmål kommer til at indgå fremadrettet. Vi fik også strammet op på delen omkring kriminalitet, så det nu er slået klart, at man kan ikke komme til Danmark, begå en alvorlig forbrydelse og så efterfølgende blive belønnet med et dansk pas. Det synes vi er nogle fornuftige opstramninger, og vi er glade for, at den del omkring kriminalitet allerede er trådt i kraft med det her lovforslag. Med det her lovforslag så foreslås det også, at vi genindfører kravet om, at man giver hånden til den lokale borgmester, når man deltager i en grundlovsceremoni. Det har været sat på pause på grund af corona, men nu er det tilbage, ikke blot til grundlovsceremonier, men i hele samfundet. Og det er vi sådan set glade for, og også fordi, at vores overbevisning er, at efter ordningen med grundlovsceremonier har fungeret et stykke tid, at det faktisk er en bravende succes. Det er lokale festdage, det er lokale højtideligheder, hvor både de nye danske statsborgere og den kommune, hvor de bor i, kan fejre den glædelige begivenhed. Med at førstebehandle lovforslaget her i dag, der tager vi et skridt nærmere, at de mennesker, der så lever op til de krav, de nu kan få den gave at blive dansk statsborger. Derfor så vil jeg også, selvom lovforslaget ikke er vedtaget endnu, på Venstres vegne sige tillykke til dem, der ender med at komme igennem nåleåret og kan kalde sig en del af det danske fællesskab. Tak for ordet. Tak for det. Der er kort bemærkning først, at det er Susanne Kronborg, Radikale Venstre. Tak.
Vi vil rigtig gerne høre, om det også er partiet Venstres holdning, at der skal ske den her opdeling i områdegrupper, som det er beskrevet i indfødsretsaftalen, som for nylig er indgået her før sommerferien. Og har partiet Venstre tænkt sig at stemme for en opdeling af lovforslag eventuelt med en opdeling af landegrupper? Tak. Ordfører, værsgo. Men her må jeg rette den radikale Venstres spørger. Der indgår ikke i aftalen om nye regler for tildeling af statsborgerskab, at der fremadrettet skal ske en opdeling af folk i forskellige regioner. Og det er jo også tydeligt ved, at det her lovforslag er et samlet lovforslag. Så der er simpelthen ikke aftalt en sådan opdeling. Susanne Kronborg, værsgo. Mange tak for svaret. Lige et supplerende spørgsmål. Har Venstre så tænkt sig at stemme imod, hvis det skulle ske, at der kom et forslag om en opdeling af lovforslaget fra et andet parti? Hvorfor? Det er jo et meget hypotetisk spørgsmål, men Venstre støtter sådan set, at vi behandler det som et fælles lovforslag her i Folketingssalen. Men vi så meget gerne, at man tidligere i processen, både i udvalget og i selve ansøgningsprocessen, lavede en meget mere individuel behandling, og derfor foreslog vi også til de sidste forhandlinger om nye regler, at man indførte en samtalemodel, så man kunne gå ind på en mere individuel basis og vurdere de mennesker, der skulle være danske statsborgere. Det synes vi er den rigtige vej at gå. Fru Eva Flyvholm, Enhedslisten. Jamen, det her, som ordføreren siger med, at statsborgerskab, det er jo en gave og ikke en rettighed. Der vil jeg egentlig gerne spørge ordføreren, er det ikke bare noget, ordføreren sådan lidt står selv og finder på ud af den blå luft? I min optik, så er det jo meget centralt, at borgere, der bor i et land, de også kan få rettigheder, som også har betydning for, om man kan stemme, at de kan være en del af vores samfund. Jeg synes sådan set, det er helt på sin plads, og hvad skal man sige, FN's menneskerettighedserklæring fastslår jo også, at alle borgere har ret til en eller anden form for statsborgerskab. Så det har faktisk rigtig meget med rettigheder at gøre, og er det ikke lidt underligt at stå og finde på, at ordføreren så synes, det er en gave, man kan stå og dele ud? Burde der ikke være lidt mere, hvad skal man sige, lovpraksis i det her? Jamen, jeg er fuldstændig uenig med alt, hvad spørgeren lige har sagt. Og det er ikke noget, jeg finder på. Det er sådan set noget, der er beskrevet i det danske riges grundlov, hvor i der står, at den eneste måde, man kan få statsborgerskab på, det er ved lov. Så det er sådan set noget, der stammer helt tilbage fra, da vi lavede det danske riges grundlov. Derfor er det ikke noget, jeg står og finder på. Der er jo også flere af de teoretikere, politikere og filosofer, der gennem årene har formet diskussion om dansk indfødsret, der har talt om det her. Inklusive Grundtvig, der jo har sagt, at til folk, de alle hører, der regner sig selv dertil, har for modersmålet øre, har for fædre landet ild. Og allerede dengang sagde Grundtvig jo, at det er i orden at stille krav til de mennesker, der ønsker at være en del af det danske fællesskab. Så nej, det er ikke en ret at blive dansk statsborger. Det er fair nok, at vi stiller nogle krav. Og nu kan jeg jo ikke stille spørgsmål tilbage, men det skal jeg nok gøre, når ordføreren kommer på talerstolen. Men jeg vil synes, det er underligt, hvis der er partier herinde, der siger, at statsborgerskab er en ret, som man har ret til, uanset hvordan man opfører sig, uanset om man overholder loven, uanset om man taler dansk. Det er ikke, og det bliver aldrig Venstres politik. Det er heller ikke Enhedslistens politik. Det er helt fair, at der er krav, man skal leve op til, for eksempel, at man skal kunne tale dansk. Det er helt på sin plads, at man stiller nogle krav. Men det, ordføreren har gang i, når man står og fører sig frem og siger, at det her det er en gave, så er det jo ikke en anerkendelse af den kæmpe store indsats, borgere, som har været her måske 10 år, ligger i Danmark, når de betaler skat, når de er en del af vores samfund, og så faktisk også sige, selvfølgelig, så skal I også have mulighed for at være en del af samfundet, have mulighed for at være med til at stemme. Og det der med at bare sige, at det er ikke noget at finde på, altså der står i menneskerettighederne, at man har ret til at have en form for statsborgerskab, så det må ordføreren nok også forholde sig til. Værsgo. Jamen, det er ikke noget, jeg finder på. Altså, der står i det danske riges grundlov, at statsborgerskab gives ved lov. Grundtvig, som er en af de tænkere, der måske har haft allermest indflydelse på, hvordan vi tildeler indfødsret i Danmark, sagde de ord, jeg netop citerede ham for. Så det er ikke bare noget, jeg finder på. Og for os er det vigtigt, at man stiller nogle strenge krav for at blive dansk statsborger. Man lever man op til de krav, så skal man selvfølgelig også have mulighed for at opnå statsborgerskab. Men det at give folk en gave, det synes jeg sådan set ikke er at tale statsborgerskabet ned. Jeg synes, det er det modsatte. Det er at tale statsborgerskabet op, og de fleste mennesker, der får en gave, de bliver også glade. Tak for det. Der er ikke flere kort bemærkninger. Og det betyder, at vi går videre til fru Marie Krarup, Dansk Folkeparti. Tak for ordet.
Statsborgerskab er selvfølgelig aldrig nogensinde en ret. Lige så lidt som man har ret til at blive gift med den mand eller kvinde, man ønsker at blive gift med, lige så lidt har man ret til et statsborgerskab i et andet land. Det kræver, at landet eller den kommende ægtefælle rent faktisk ønsker at indgå et forpligtende fællesskab med den, der søger statsborgerskab. Og statsborgerskabet er samtidig den inderste forsvarslinje for den danske nation. Vi kan kun forsvare den danske nation, hvis vi tager statsborgerskabet dybt, dybt alvorligt. Det er en meget, meget alvorlig sag. L 56 om indfødsret, som vi behandler i dag, den omhandler 2.104 voksne personer og 710 børn. Af de voksne personer er der 528 fra MENAPT-lande, det vil sige fra muslimske, eller fra mellemøstlige og nordafrikanske lande, plus Tyrkiet, det vil sige fra muslimske lande. Gruppen på de 528 omhandler både MENAPT og statsløse. Loven indfører samtidig krav om håndtryk igen. Det gode ved den her lov er, at andelen af borgere fra MENAPT-lande er faldet til en fjerdedel. De største grupper i loven er tyskere og englændere. Så kommer Tyrkiet med 90, Ukraine er den fjerde største med 76 ansøgere, Irak er det femte største med 73. Men det er positivt, at der er færre fra MENAPT-lande og flere fra ikke-MENAPT-lande. I Dansk Folkeparti mener vi ikke, at det udgør et problem, at folk fra Norden eller vestlige lande og ikke-muslimske, ikke-vestlige lande får statsborgerskab i Danmark. Bare det ikke er helt vanvittige antal. Men vi er meget nervøse for at give mange statsborgerskaber til personer med islamisk baggrund. Vi ønsker ikke en islamisering af Danmark. Vi ønsker et loft over antallet af personer fra disse lande. Derfor ønsker vi også, at paragraf 3 og 8, der omfatter MENAPT-landenes borgere, sættes over på et andet, altså et særskilt lovforslag, så man kan stemme ja til nogle af paragraferne og nej til andre. Og vi ønsker at stemme nej til MENAPT-gruppen og ja til resten. Det vil Dansk Folkeparti fremsætte ændringsforslag om. Vi ønsker samtidig oplyst om, der er nogle af de borgere, der søger fra vestlige lande eller med tilsyneladende vestlig baggrund, der i virkeligheden har en MENAPT-baggrund. Altså man kan måske godt være tysker eller have et tysk pas, men være indvandret fra Somalia eller Afghanistan eller andre lande. Så det vil vi også gerne have at vide, før vi tager endelig stilling. I Dansk Folkeparti er vi utilfredse over, at vi ikke kan få at vide, hvilken religiøs eller kulturel baggrund folk har. Vi ved, som jeg allerede sagde, at der er 528 fra MENAPT-lande, men vi ved jo ikke, om der iblandt dem er forfulgte kristne, som vi jo sådan set godt ville stemme for. Vi har tidligere bedt om disse oplysninger, og om, at de i det mindste kunne gives i fortrolighed til udvalget, men det har vi fået nej til. Men vi vil selvfølgelig have stillet spørgsmålet igen i forbindelse med det her lovforslag. I Dansk Folkeparti vil vi rigtig gerne stemme ja til forslaget om at genindføre håndtrykket. Det har hele tiden været en god idé at have det. Og vi vil derfor bede om, at også dette forslag separeres, sådan at vi har mulighed for at stemme ja til det og nej til andre dele af loven. Hvis loven ikke deles op, så vil vi være nødt til at stemme nej. Det vil i særdeleshed være trist for mig, for en af mine gode venner, hvis danskhed jeg bestemt ikke stiller spørgsmålstegn ved, er på loven. Og det virker virkelig mærkeligt at skulle stemme imod vedkommendes statsborgerskab. Jeg håber derfor, at vi kan få vores ændringsforslag igennem, så vi kan få delt loven op, sådan at vi kan stemme ja til noget og nej til noget andet. Og så vil jeg i denne sammenhæng rose, at lovforslaget er udformet på den måde allerede, at man har grupperet ansøgerne fra det land, de kommer fra. Det synes jeg er fremragende. Men eftersom vi ønsker at undgå, at Danmark bliver islamiseret, så vil vi ikke kunne stemme for gruppen fra MENAPT-lande. Tak for. Og vi siger tak til fru Marie Krarup. Der er ikke nogen korte bemærkninger og går videre. Hr. Carl Valentin,
SF. Ja, tak for det. Indfødsret, det er et nyt ordførerområde for mig, så det er første gang, at jeg står her ved den her sådan lidt rituelle behandling af indfødsretsmeddelelse, og det synes jeg egentlig ikke er så tosset at prøve, for det er jo en glædens dag i dag. Og lad mig starte med at sige stort tillykke. Tillykke til alle de mennesker, der nu får statsborgerskab, som de har knoklet for og nok også glædet sig til. Men også tillykke til alle os, der i forvejen har et dansk statsborgerskab. Vi kan nu glæde os over at have 2.104 flere topmotiverede mennesker med i vores fællesskab af danske statsborgere. Vejen ind i det danske fællesskab har både været lang og krævende for mange af dem, der står på den her liste. De har knoklet hårdt for at leve op til nogle ret hårde krav, som et flertal her på Christiansborg har stillet dem. Og med lige dele flid og gå på mod, der har de lært dansk, lært om vores historie og vores kultur, deltaget aktivt i samfundet og bestået indfødsretsprøven. Respekt for det. Tænk engang, at over 2.000 mennesker har brugt den tid og de kræfter, det kræver at blive en del af det danske fællesskab. Det er da glædeligt for os alle sammen. Og jeg forstår virkelig godt, at folk har lyst til at være danske statsborgere, for Danmark er et rigtig dejligt land at være statsborger i. Så lad mig slutte, hvor jeg startede. Fra min og SF's side skal der klinge et højt og tydeligt og helhjertet tillykke til de mange nye danske statsborgere. De er blevet en del af et forpligtende fællesskab, og vi er glade for at have dem med. Socialistisk Folkeparti stemmer selvfølgelig for. Ja. En kort bemærkning til hr. Marcus Knuth. Værsgo. Jamen, jeg havde egentlig ikke tænkt mig at stille ordføreren et spørgsmål, men ordføreren siger, at alle her er topmotiverede. Altså nu har vi jo stillet rigtig mange spørgsmål til ministeren om at få sager oversendt. Det kan vi ikke, men vi har jo fået nogle generelle oversigter over, hvor mange der har begået kriminalitet. Jeg kan jo ikke gå præcis ned på de enkelte, men der er nogen, der er dømt for narko, nogen, der er dømt for ulovlig ophold, der er nogen, der er dømt for at bryde coronalovgivningen, der er nogen, der er dømt for butikstyveri. Det er der rigtig mange af, det er populært. Hæleri og brud på den offentlige orden. Synes ordføreren også, at de her mennesker er topmotiverede til at få det danske statsborgerskab? Ordfører? Jeg tænker, at med det store arbejde, som der ligger i at få et dansk statsborgerskab, ja, så er man topmotiveret. Og det kræver, at man har et ønske om det. Det er ikke noget, man bare sådan lige får tildelt. Det kræver jo en vis indsats. Men det er jo rigtigt nok, at der nogle gange er nogle mennesker, der har en eller anden form for kriminel fortid, hvor man har lavet nogle forskellige problematiske ting, som ender med at få statsborgerskab. Og der er jeg glad for, at man trods alt har en lille smule grad af tilgivelse, at det er muligt, når man har udstået sin straf, faktisk at komme videre. Det synes jeg er en generelt god værdi i vores samfund, ikke kun i forhold til statsborgerskaber, men i alle mulige andre sammenhænge også, at hvis man har gjort noget forkert og udstået sin straf, så er der også mulighed for at komme videre. Men altså, med den nye lovgivning, der er lavet nu, som er meget, meget hård i vores optik, så er det jo ret begrænset, hvad man kan have lavet i sin fortid og stadigvæk blive dansk statsborger. Hr. Marcus Knuth? Nej, det er desværre ikke ret begrænset. Vi havde jo gerne ønsket, at vores forslag, vores nye aftale var gået meget længere. For eksempel, hvis det var sådan, at man havde begået alvorlig kriminalitet på bødeniveau, for eksempel 3 gange, så ville det have samme effekt som en betinget dom, at man ikke kunne få dansk statsborgerskab. Men bare lige for at være sikker, altså heldigvis er det et fortal af dem, der har begået de her typer kriminalitet, som jeg nævnte før, der har begået det gentagne gange. Men der er nogen, som har begået gentagne gange kriminalitet, for eksempel for butikstyveri, narko osv. Vil ordføreren også sige hjerteligt tillykke til dem? Ordfører? Vi siger tillykke til alle de mennesker, der får dansk statsborgerskab i dag. Det er jo folk, som ikke er kriminelle, som har udstået deres straf, og som har gjort et vist arbejde for at blive danske statsborgere. Og det er et meget lille fåtal, som hr. Marcus Knuth taler om her også i øvrigt. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og det betyder, at vi kan gå videre til fru Susan Kronborg. Radikale Venstre, værsgo. Tak for ordet. Den radikale printer er lige gået i stykker, så jeg prøver mig lige med den her. Først vil jeg sige tillykke til de kvinder og mænd og børn, som har opfyldt alle de svære krav og nu er blevet statsborgere. Det fremgår af den nye indfødsretsaftale, at regeringen forpligter sig med aftalen til i fremtidige lovforslag om indfødsretsmeddelelse på baggrund af ansøgernes statsborgerskab at anføre ansøgerne i områdegrupperne nordiske lande, andre vestlige lande, MENAP-lande samt Tyrkiet og andre ikke-vestlige lande.
Det vil altså sige, at nærværende lovforslag indeholder således særskilte afsnit med oplysning af statsborgerskabsområder. Oplysningen er fremgået af tidligere indfødsretsmeddelelser, men det er således, at det er selve kravet om gruppering, der er fastslået i indfødsretsaftalen. Nu er det store spørgsmål så, om der kommer et ændringsforslag om opdeling af indfødsretsmeddelelsen, samt om der i Folketinget vil kunne finde sit flertal for at nedstemme et udskilt lovforslag med listen af godkendte statsborgerskabsansøgere, der kommer fra muslimske lande. Det fremgår af statsborgerretskonventionen artikel 5, at en kontraherende statsregler vedrørende statsborgerret må ikke indeholde forskelle eller omfatte praksis, der indebærer, at der finder forskelsbehandling sted på baggrund af køn, religion, race, hudfarve, national eller etnisk oprindelse. Det vil altså sige, at ministeriets jurister har også selv vurderet, at staten kan ifalde erstatningsansvar ved en opdeling af lovforslag om indfødsret efter lande eller områder, og at hvis der er et flertal, som stemmer nej til et sådan lovforslag med MENAPT landeansøger, så vil man kunne rejse et erstatningskrav mod Danmark. Radikale Venstre er ikke tilhænger af, at vi på den måde ulejliger skatteyderne med at skulle betale erstatninger via fælleskassen, og at vi vil i hvert fald gøre vores til, at vi får gjort opmærksom på de retsprincipper, der gerne skulle gælde, men i hvert fald tillykke herfra til dem, som rent faktisk er godkendte på listen af statsborgerskabsansøgere, og vi støtter selvfølgelig den såkaldte indfødsretsmeddelelse. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Og så kan vi gå videre i talerækken. Fru Eva Flyvholm, Enhedslisten. Jamen først og fremmest så vil jeg meget, meget gerne sige stort tillykke til alle dem, der har fået statsborgerskab på det her forslag. Det er utrolig flot gået. Det har uden tvivl krævet en meget, meget stor indsats for folk. Og det er både en velkomsthilsen fra Enhedslisten og også fra vores ordfører Peder Hvelplund, som sidder og arbejder med de her sager til daglig, men ikke kan være her i dag. Der er ikke nogen tvivl om, at det har været en rigtig lang og besværlig proces for mange af jer, der har fået statsborgerskab. Vi ser det i Enhedslisten som, at det er et meget, meget urimeligt system, folk skal igennem. Men det er så dejligt, at så mange mennesker nu har fået ordentlige borgerrettigheder på lige fod med alle andre. Og vi støtter selvfølgelig det her lovforslag, der ligger fra Enhedslistens side. Mange af de mennesker, som har fået statsborgerskab og får det nu, det er jo folk, der har brugt minimum 10 år på at nå dertil, hvor de kan få statsborgerskab. Der er sikkert rigtig mange af jer, der har søgt, der allerede har været berettiget til at kunne få det i mange år, men hvor de her ustandslige stramninger også har været med til at forlænge og besværliggøre processen. Så godt, at det endelig er lykkes. Tilfældet er, at rigtig mange af de mennesker, som får dansk statsborgerskab ved lov på den her måde, de har boet i Danmark hele deres liv, eller i hvert fald i rigtig, rigtig mange år, og mange af dem må knokle for at få statsborgerskabet. For som mange ordfører jo har gjort meget tydeligt, så er et statsborgerskab ikke noget, der hænger på træerne i Danmark eller særlig let tilgængeligt. Det er faktisk lige præcis det modsatte. Det er ekstremt svært at blive statsborger i Danmark. Og fra Enhedslistens side, der mener vi altså, at de regler, som gælder i dag for at opnå statsborgerskab, de er alt, alt for stramme. Vi kan godt se en fordel i, at mennesker, som bor her i landet, som har været her i en årrække, som arbejder i Danmark, som bidrager til samfundet, at de faktisk også bliver fuldgyldige medlemmer af det danske fællesskab, når man bliver statsborger, og at det sker meget hurtigere og mere systematisk, end det gør i dag. Det er blevet et spørgsmål, det her om statsborgerskab, som er blevet ekstremt politiseret i det danske Folketing. Det er jo slet ikke sådan, det er i andre lande.
Men vi ser netop lige præcis, hvordan et statsborgerskab bliver opfattet som sådan en fornem gave, og ikke som det, vi i Enhedslisten ser det som, nemlig en ret, man erhverver sig ved at bo i Danmark i lang nok tid og ved at bidrage til Danmark. I mange andre lande, som vi ellers sammenligner os med, så er det jo sådan, at man får et statsborgerskab gennem en fuldstændig gennemskuelig administrativ procedure. Der er det altså ikke et eller andet mystisk udvalg i Folketinget, der sidder og tager stilling til hver enkelt sag. Der sidder faktisk nogle mennesker med en forvaltningsbaggrund og behandler statsborgerskabsansøgninger ud fra et gennemskueligt sæt regler. Sådan er det altså ikke i Danmark. Det er Folketinget, der vedtager det her, og det er diverse politikere i udvalget, der sidder og mere eller mindre kan afgøre, hvad folks skæbne skal være. Og det synes vi sådan set helt grundlæggende er et kæmpestort retssikkerhedsmæssigt problem, fordi det gør jo også, at folk ikke har indsigt i, hvorfor får de afslag, de har ikke mulighed for at klage, for eksempel. Og det er altså ikke fornuftigt i forhold til vores retssamfund, at det er den måde, det kører på. Og det er slet ikke hensigtsmæssigt i forhold til vores demokrati, hvis vi kommer til at stå med større og større grupper af mennesker, som bor og lever i Danmark, og som faktisk bliver holdt uden for samfundet som ligeværdige borgere, når man ikke får et pas, som man har mulighed for som barn for eksempel at komme med på studietur med sin uddannelsesinstitution, og man ikke har mulighed for at stemme til valg, hvor de politikere, som har meget, meget stor indflydelse på ens hverdag, bliver valgt. Det er simpelthen ikke rimeligt. Og det er jo den vej, vi er på vej ned af, at vi ser større og større grupper af folk, der bliver afskåret fra at få pas, bliver afskåret for at få det her statsborgerskab. Og det er jo også derfor, vi fra Enhedslistens side gerne vil gøre det meget nemmere at få statsborgerskab. Det betyder ikke, at der ikke skal være nogen krav, men det betyder, at de skal være færre og gennemskuelige, og altså, at det skal være lettere, især for børn, at få det her statsborgerskab. Men afslutningsvis så, efter jeg har brokket mig over, hvordan systemet fungerer, så rigtig hjerteligt tillykke til alle jer, der har fået statsborgerskab på det her. Det bakker vi selvfølgelig meget varmt op om og støtter forslaget. Der er kort bemærkninger, som annonceret. Morten Dahlin, værsgo. Tak for det. Jeg kunne godt tænke mig at benytte lejligheden til at spørge lidt ind til Enhedslistens indfødsretspolitik helt generelt. Og nu må man kun stille et spørgsmål, men jeg kan jo prøve at gøre det på en snedig måde, og så føre to spørgsmål ind i et. Så ikke formanden afbryder mig. Er det Enhedslistens politik, at folk, der har begået voldtægt, skal kunne blive danske statsborgere? Og er det Enhedslistens politik, at folk, der er dømt for terrorisme, skal kunne blive danske statsborgere? Man må jo sådan set stille alle de spørgsmål, man vil. Men der er bare kun den tid, det jeg svarer, som der er. Så det er sådan set mere det, der afhænger af. Men velkommen til at stille spørgsmål. Værsgo. Når jeg taler for, at det skal være nemmere at få statsborgerskab, så gælder det for eksempel børn, der er født i Danmark, at de skal have mulighed for at få tildelt statsborgerskab, inden de begynder i skole. Det gælder børn, som er vokset op i Danmark. De skal have mulighed for at få søge statsborgerskab, inden de bliver 18 år. Det er den slags ting, jeg henviser til. Hvad angår, hvor grænsen for alvorlig kriminalitet skal gå, altså, der må jeg indrømme, at det kommer jeg simpelthen til kort i forhold til at svare på, da det ikke er mit ordførerområde. Men det er jo her, at jeg synes, at der skal gælde nogle fuldstændig gennemskuelige og systematiske regler. Det skal altså ikke være op til et udvalg i Folketinget at sidde og vurdere det. Der må vi opstille nogle lovkrav til, hvad er det for nogle typer kriminalitet, hvad er det for nogle sprogkrav osv., og så skal man faktisk overlade det til mere administrative personer, der kan sidde og forvalte det her. Så der er klarhed om, hvad linjerne egentlig er, for det er jo et af de problemer, der er, at det er ekstremt uklart for folk, hvordan de skal håndtere det her nu. Ja, Morten Dahlin, værsgo. Tak for det. Altså, det er ikke uklart i dag. Der er jo nogle regler. Lever man op til de regler, så kommer man på lovforslaget, og så bliver det vedtaget. Men ja, det er fair nok, at ordføreren ikke har det her som sit ordførerområde, men man kan jo så tænke lidt, hvad man vil om Enhedslistens politik, hvis man ikke klart kan svare på, om voldtægtsforbrydere og terrorister skal kunne blive danske statsborgere. Nu siger ordføreren, at ordføreren ikke ved præcis, hvor grænsen skal gå. Men kunne ordføreren tænke sig at gætte på, at det Enhedslistens politik, at folk, der er dømt for terrorisme, skal kunne blive belønnet med et dansk statsborgerskab bagefter? Ordfører? Ej, det vil nok falde ind i kategorien af så alvorlig kriminalitet, at så vil det blive svært at få et statsborgerskab. Det er jeg sådan set helt enig i.
Men det ændrer jo ikke på, at det er uigennemsigtigt, hvordan det er. Og vi har tilfælde, hvor folk, der har begået fuldstændig... Altså, vi havde en sag tidligere, hvor en venlig ældre herre, han var kommet til at sætte ild på sin hæk og måtte tilkalde brandvæsenet. Han havde fået en bøde for det, og det forhindrede ham i at få statsborgerskab i flere år. Vi har folk, der er bange for at blive taget for at køre uden cykellygter, fordi det kan gøre, at de ikke kan få statsborgerskab. Og det er sådan noget, jeg gerne vil have ryddet op i. Og så er der nok enig med ordføreren i, at nej, terrorisme, det ligger nok til den anden side, ikke? Fru Marie Krarup, Dansk Folkeparti. Jeg synes, det er en meget farlig politik, som Enhedslisten har fat i, når de siger, at man skal have ret til at få statsborgerskab. Altså, det er jo at skubbe på den her folkevandring, som vi ser fra fattige lande til rige lande. Det er klart, at det kan være en rettighed i lande, som gerne vil have en større befolkning, som gerne vil få folk ind så hurtigt som muligt. Men en gammel nation som den danske kan jo umuligt bestå, hvis alle får rettighed for at opnå statsborgerskab i Danmark ved bare at gøre dit og dut og dat. Det vil da være en, altså, vi vil være udslettet i løbet af nogle generationer. Vi vil ikke være danske mere. Så jeg synes, det er en vanvittig og meget, meget uhyggelig tankegang, som er dybt ufornuftig. Selvom Enhedslisten står og påstår, at den er rigtig, rigtig fornuftig. Nej, det er dybt ufornuftigt at give alle folk i Afrika ret til at blive danske. Det er heller ikke det, Enhedslisten foreslår, fru Marie Krarup. Det, som vi siger, det er, at man er nødt til at have en mere retssikkerhedsmæssig tilgang til det. Det betyder, at man må gerne opstille nogle krav. Det synes jeg også, man skal gøre. Det er også Enhedslistens politik. Man må gerne stille nogle krav til sprog. Man må gerne stille nogle krav til, at folk skal have været her i et antal år og været en del af samfundet. Det er sådan set fornuftigt at gøre. Jeg er helt enig i, alle har ikke ret til at få et statsborgerskab. Men det er en ret, som man som borger får i det her samfund. Og hvis man optjener den ret ved at have været her, ved at have bidraget til samfundet, ved at kunne sprog osv., så har man sådan set også ret til, inden for de kriterier, vi nu i fællesskab har opsat, at få det statsborgerskab. Og det er der ikke nogen grund til, at man skal gå som politiker herinde og i tale sætte som en gave. For jeg tror sådan set, at vi har alle sammen gavn af, at de folk, som bor og lever i Danmark, de også er en fuldgyldige medlemmer af vores samfund. Og det betyder også, at jeg synes, der skal være mere styr på reglerne, og det ikke skal være op til ens egen personlige politiske mavefornemmelse, hvem der skal have eller ikke skal have, som Dansk Folkeparti for eksempel er eksponent for, når I siger, at folk, der kommer fra nogle lande, må ikke få statsborgerskab. Fru Marie Krarup. Men det er en politisk afgørelse. Og som jeg sagde før, det er ligesom et ægteskab. Man kan ikke gå hen og sige, at jeg har ret til at blive gift med den person. Det kan man aldrig få, men man kan blive gift med den person, hvis den person gerne vil giftes med en. Og på samme måde kan du blive dansker, hvis Danmark gerne vil have dig, på den måde, at man er overbevist om, at vedkommende er blevet dansk. Det er en meget, meget lang proces, og det skal kun gives selvfølgelig i de tilfælde, hvor man er sikker på, at vedkommende er blevet dansk. Så det er ikke noget, som man kan opstille sådan nogle fuldstændig bestandte kriterier for. Og det er kun godt, det er et forsvar for den danske nation. Og Gud må håbe, at det kan fortsætte med at være sådan. Det er jo sådan med de fleste andre lov og regler, vi vedtager inde i den her BIX, eller undskyld, i Folketinget, at der er jo faktisk nogle kriterier for. Altså for eksempel, når man siger, hvem kan få børnepenge, jamen all right, det er så de her borgere, og det skal være folk, der har børn osv., det sidder vi jo ikke og efterbehandler hver eneste børnepengeansøgning, der er i det her landår. Så siger vi faktisk, fint nok, når du lever op til kravene, ja, så har du også ret til at få det. Og på samme måde statsborgerskab, det skal selvfølgelig ikke kunne gives til alle, men hvis man lever op til kravene, så skal der faktisk være gennemsigtighed i, hvem der kan få det, og bedre styr på det, end der er i dag. Ja, Marcus Knuth, Konservativ Folkeparti. Tak, formand. Fru Eva Flyvholm siger, at hun ville ønske, at det ikke var Folketinget, der tildelte ved lov, at det ikke var Indfødsretsudvalget, der kunne sidde, og jeg ville ønske, at vi kunne tilføje og fjerne langt flere navne, end vi gør, men vi gør det dog i et meget, meget begrænset omfang. Men nu er det jo altså grundloven, den danske grundlov, der siger, at det er Folketinget ved lov, der tildeler statsborgerskab. Så ønsker Enhedslisten reelt at ændre grundloven, således at det ikke længere er Folketinget? Hvorfor? Ja, der er, det er korrekt. Jeg mener godt, at man kan modernisere grundloven lidt nogle gange og gøre det. Og det er jo også, hvad skal man sige, selvfølgelig er det ved lov, vi skal bestemme, hvad for nogle kriterier, der skal ligge til grund. Men at det skal foregå på den måde, som det gør i et udvalg, det er jo retssikkerhedsmæssigt dybt betænkeligt.
fordi det gør det uigennemsigtigt for folk, hvornår de har mulighed for at få statsborgerskabet, og det gør, at folk ikke har klagemuligheder og alt muligt andet, som man ellers normalt vil have. Så ja, helt grundlæggende, vi mener, det er en forkert procedure, den måde, det bliver gjort på, at der er nogle retssikkerhedsmæssige problemer i det. Markus, men vi har jo så en lang række eksempler på folk, som har fået dansk statsborgerskab, som aldrig burde have fået det. Bare tag Levankovic-familien. Tag nogle af de kriminelle klaner ude ved Motalavej, hvor vi i hvert fald sidder og tænker, havde vi rent faktisk kunnet gå lidt dybere ned i de sager, dengang det blev tildelt, så havde vi nok ikke skulle tildele statsborgerskab til de her mennesker, fordi de i forvejen var, hvis ikke helt kriminelle, så småkriminelle. Kan ordføreren ikke se, at der er en eller anden fornuft i, at vi i et eller andet omfang, vi mente i et meget større omfang, men i et eller andet omfang, i Folketingets indfødsretsudvalg kan sige, her er en person, der er til fare for landets sikkerhed, her er en person, der har begået en masse kriminalitet, som alligevel ikke burde have det danske statsborgerskab. Ordfører? Det er klart, at hvis der er personer, som er til fare for statens sikkerhed, for eksempel, jo, så er det ikke fornuftigt at give dem statsborgerskab. Og i en mere administrativ procedure vil der selvfølgelig også være sikkerhedsscreeninger af folk. Det giver god mening at gøre det. Men at man skal sidde og sagsbehandle hver eneste sag, det er det eneste område i alt det arbejde, vi laver herinde i Folketinget, hvor man sidder og sagsbehandler hver enkelt sag. Det mener jeg simpelthen ikke er rimeligt, at man skal gøre det. Og ligesom ordføreren måske har nogen på den liste, han kunne tænke sig ikke havde fået statsborgerskab, så sidder der helt sikkert også andre derude, som nok skulle have haft det, men har fået et afslag, som de ikke kan gøre noget ved. Tak til ordføreren. Tak. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og det betyder, at vi går videre i ordførerrækken. Hr. Marcus Knuth, Konservativ Folkeparti. Tak, hr. formand. Den her debat er simpelthen en af mine yndlingsdebatter, hvis man kan formulere det på den måde hver halve år. Fordi der er jo ikke noget mere centralt her i Danmark end tildeling af det danske statsborgerskab. Jeg er rigtig glad for den aftale, vi lavede med ministeren og med Venstre og Liberal Alliance for nogle måneder siden. Det er en god aftale. Der er rigtig mange på det her lovforslag, som vi ønsker at sige tillykke til. De har virkelig tilegnet sig Danmark, vores sprog, vores værdier, og det er vi glade for. Men en aftale som den, vi har lavet, er jo ikke nogen garanti for, der ikke kan være rigtig mange brodne kar imellem. Og derfor har vi fra vores side stillet rigtig mange spørgsmål til ministeren, det der andre partier, der også har. Og der står vi jo i en ny situation, hvor ministeren i det omfang, han overhovedet kan, ikke vil svare på spørgsmål, han vil ikke oversende sager, han vil ikke lade os kigge på, om der er nogle brodne kar, som vi kan fjerne fra lovforslaget. Og der er man jo helt inde i kernen af grundloven og i det arbejde, vi laver her i Folketinget. For ministeren, han har beføjelsen til at foreslå navne til udvalget, hvor han siger, her er nogen, som jeg ikke synes skal have statsborgerskab alligevel. Det skal jeg løbende. Udvalget plejer at bakke op. Men når ministeren ikke vil servicere udvalget, give de informationer, vi beder om, så kan vi ikke selv gå ind og sige, at vi måske også har nogle forslag til personer, der har begået seriekriminalitet på et lidt lavere niveau, for eksempel, eller andre årsager. Og dermed så kan Folketinget ikke udføre sit arbejde. Det synes vi er rigtig ærgerligt. Heldigvis har ministeren dog også praksis fra tidligere år givet os nogle informationer. Nu skal jeg selvfølgelig passe på med, at det her jo er fortrolige informationer for enkelte personer, men jeg tror godt, jeg kan tale et helhedsbillede, at der er en lang række personer på det her lovforslag, som har begået gentagende kriminalitet på et underfængselsniveau. Jeg nævnte det tidligere. Domme for narko, domme for ulovligt ophold, domme for at bryde coronalovgivningen, butikstyveri, det er som sagt blevet rigtig, rigtig populært. Der er i hvert fald mange, der har fået domme for det. Og det er altså ikke bare en snickers, det er organiseret kriminalitet på et højere niveau, hæleri, brud på den offentlige lov og orden osv. Og det er derfor, vi så frygtelig gerne vil sige, kan vi ikke bare få nogen af dem her at se i udvalget, således at vi kan tage stilling her i Folketinget, i fortrolighed i udvalget til, om de her mennesker stadigvæk skal have statsborgerskab. Det vil ministeren ikke hjælpe os med. Og dermed så umyndiggør man jo rent faktisk indfødsretsudvalget her i Folketinget. Og det er så ikke sådan, jeg tror, det var mindst dengang, at man skrev grundloven for over 1,5 år siden. Det betyder de facto, at man ønsker, at Folketinget skal stemme i blinde, når det er sådan, vi kommer til tredje behandling. Og det synes vi er rigtig ærgerligt. Der er forskellige ting, vi kunne gøre. Vi kunne følge Mette Frederiksens råd og bare sige, lev med det. Stem, som vi siger, uden at vide, hvad det egentlig er, jeg stemmer om. Eller også kan vi prøve at tale fornuft med ministeren. Og det er det, vi oprigtigt talt rigtig gerne vil gøre. Det her er ikke et forsøg på at starte en eller anden krig med ministeren. Det er et forsøg på at få ministeren til at samarbejde med Folketingets indfødsretsudvalg.
Så vi er ved at fremsætte et beslutningsforslag, der pålægger ministeren at oversende de informationer, som udvalget beder om. Det vil vi synes er et minimum, når det handler om et så vigtigt område som indfødsretsområdet. Og så vil vi selvfølgelig presse på for, at udvalget i et eller andet begrænset omfang kan gå ind og sige, ligesom ministeren selv har beføjet sig til, her er nogle personer, som vi vil foreslå, ikke skal være på lovforslaget. Indtil det arbejde er færdigt, så kan vi ikke sige, hvad vi stemmer til det her lovforslag, når vi kommer til tredje behandling. I mellemtiden beder vi og håber om, at ministeren vil samarbejde med Folketinget. Tak. Kort bemærkning til fru Susanne Kronborg, Radikale Venstre. Ja, mange tak. Jeg vil gerne høre, om det er konservativ holdning, at der skal ske en opdeling i områdegrupper, sådan som det er beskrevet i den nye indfødsretsaftale, der er indgået her før sommerferien. Og har konservativ tænkt sig at stemme for en opdeling af lovforslaget i forskellige lovforslag med områdegrupper? Ordfører? Jamen, nu var det ikke os, der bad om at få den del ind i aftalen, men vi er jo del af den aftale, der har vedtaget det. Og hvis det er sådan, der skulle komme en anmodning om opdeling, så må vi sådan set se på det. Generelt er vi positive for opdeling af lovforslag, lige så vel som vi støttede Radikales ønske om en opdeling på indfødsretsområdet af L42, der bakkede vi Radikale. Så hvis det er sådan, der er andre, der har forslag til opdelinger, jamen, så vil vi jo så se på det og så tage en beslutning. Susanne Kronborg, værsgo. Ja, og jeg takker mange gange for støtten til opdeling af det andet lovforslag, du, som hr. Marcus Knuth nævnte. Jeg vil gerne lige spørge også, har konservative tænkt sig at stemme for et udskilt lovforslag indeholdende godkendte statsborgerskabsansøgere fra MENAP-lande? Ordfører? Jamen nu, det er jo ikke sket endnu, og derfor så er det lidt svært at tage stilling til. Og ikke mindst, eftersom jeg siger, det overordnede lovforslag, som vi står overfor lige nu, kan vi på nuværende tidspunkt ikke tage endelig stilling til. Det afhænger af den proces, der er de kommende måneder med ministeren. Hvis det er sådan, at vi kan få et bare nogenlunde konstruktivt samarbejde op at køre med ministeren, så vil vi prøve at se positivt på det, men det er i hvert fald ikke der, vi er i dag. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Vi går videre til fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Lovforslaget, som vi behandler i dag, det kan ødelægge selv det bedste humør. Det er nemlig i dag, vi behandler den politisk bestemte massetildeling af danske statsborgerskaber. En stor sammenblanding af mennesker, der fortjener det, og en stor del, som aldrig burde have det. Og desværre er der en udbredt politisk dovenskab, når det kommer til tildeling af statsborgerskab. I grundlovens ånd burde vi som indfødsretsudvalg selvfølgelig tale med hver enkelt. Her skal de fra de muslimske lande, vi ved, er overrepræsenteret i kriminalitetsstatistikkerne, selvfølgelig vælges fra. Man skal leve op til de samme strenge kriterier, som er i cirkulæret i dag, men derudover så burde de bedst kvalificerede komme til samtale. Hermed vil vi have bedst mulighed for at udvælge de gode folk, som faktisk fortjener at blive danske statsborgere. Det vil også helt naturligt nedbringe antallet til omkring 200-300 per år. Men sådan er det desværre ikke i dag. Her tildeles statsborgerskab i en håndevending med bind for øjnene og i et stort bunkebryllup. Og det er virkelig sørgeligt. Vi ser også jævnligt, at personer fjernes fra lovforslaget. Det har jeg stillet spørgsmål om. For mennesker, der er til fare for Danmark, de skal vel ikke bare udelukkes fra statsborgerskab. I øvrigt for bestandigt, hvis det stod til Nye Borgerlige. Nej, mennesker, der er til fare for Danmark og danskerne, de skal slet ikke være i Danmark. Og mere interessant er det også at få svar på, hvor mange af disse trojanske heste, der går rundt i blandt os. Mennesker, der siger, de er integreret, men som driver femte kolonne virksomhed og undergraver Danmark. I Nye Borgerlige, der mener vi faktisk, at danskerne de har krav på at vide det. Og siden den landsskadelige udlændingelov i 1983, der er der uddelt 250.412 statsborgerskaber. Mange af dem er til mennesker, der aldrig nogensinde burde have haft det. Men på det her lovforslag, der fortsætter man desværre. Her tildeles 2.104 personer og 710 bipersoner statsborgerskab, og sammenlagt det er det altså 253.226 personer. Og derudover kommer jo statsborgerskaberne til udlændingenes børn, som ikke er medregnet i Danmarks statistikstal. Det er helt vildt. De fra salen her, de partier, som kommer til at stemme ja til det her lovforslag, de skal jo vide,
At knap hver fjerde, der bliver dømt for voldtægt i Danmark i 2020, var udlænding, hvilket er en stærk overrepræsentation. MENAPT-kvinder og efterkommere udgør 2% af befolkningen i den arbejdsdygtige alder, men i statistikkerne over personer, der uden afbrydelser har modtaget kontanthjælp i 10 år eller mere, udgør de 20%. Selvom ikke-vestlige efterkommere med dansk statsborgerskab kun udgør 2,8% af befolkningen, så udgør de 25,3% af samtligt registrerede bandemedlemmer i 2020. Mandlige ikke-vestlige efterkommere begår næsten 1,5 gange mere kriminalitet end gennemsnittet blandt alle mænd i befolkningen. Og jeg kunne blive ved. På det her lovforslag, vi behandler nu, er der sammenlagt hele 522 personer fra de såkaldte MENAPT-lande. Fra de muslimske lande, vi har dårligst erfaring med, er der 90 fra Tyrkiet, 77 fra Pakistan, 73 fra Irak, 51 fra Afghanistan, 36 fra Iran, 51 fra Somalia, 8 fra Marokko, 10 fra Syrien, 6 fra Libanon, 108 statsløse. Så glidebanen den fortsætter altså desværre. Og det er en stor del af de udlændinge, vi har dårlige erfaringer med, der har fået og fortsat får dansk statsborgerskab. I Nye Borgerlige, der mener vi ikke, at dansk statsborgerskab det skal gives til indvandrere og efterkommere fra de muslimske lande, hvor vi ved, at indvandrere og deres efterkommere langt oftere begår kriminalitet end danskere, når de kommer hertil. Og vi mener ikke, at dansk statsborgerskab skal tildeles lemfældigt, men med omhu. Og til mange færre end i dag, kun til de få, der virkelig har fortjent det. Vi mener også, at man skal kunne få frataget sit tildelte danske statsborgerskab, hvis man begår kriminalitet og får en ubetinget frihedsstraf. Det er en vigtig del af den opgave, som vi har påtaget os, nemlig at løse udlændingepolitikken fra bunden. Og det er vores pligt og vores ansvar at sikre, at Danmark det er også dansk om 100 år. Det skylder vi vores børn og vores børnebørn, og derfor stemmer vi selvfølgelig nej til det her lovforslag. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen gode bemærkninger. Og da jeg ikke ser, at der er flere ordfører, som har bedt om ordet, er det så udlændinge- og integrationsministeren. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak til ordførerne for dagens debat om lovforslaget. Som jeg også nævnte i forbindelse med behandlingen af lovforslaget i foråret, så er jeg glad for den nye indfødsretsaftale, som vi blev enige om før sommerferien, hvor vi blandt andet skærpede vandelskravet, så folk, der har fået en fængselsstraf, ikke længere kan blive statsborgere, medmindre de har fået dispensation fra indfødsretsudvalget. Som vi også aftalte i forbindelse med den seneste aftale om indfødsret, er lovforslaget nu opdelt i områdegrupperne nordiske lande, andre vestlige lande, statsløse, MENAPT-lande og Tyrkiet samt andre ikke-vestlige lande. Med den inddeling har vi fået implementeret endnu et element af indfødsretsaftalen. Jeg er også glad for, at sundhedsmyndighederne ikke længere fraråder håndtryk, og at vi med lovforslaget derfor kan genindføre kravet om håndtryk ved deltagelse i en ceremoni. På det her lovforslag er 1873 personer optaget med krav om udveksling af håndtryk ved deltagelse i en grundlovsceremoni. Kravet vil også gælde for ansøgere, der inden for de seneste 2 år har været optaget på en lov om indfødsretsmeddelelse med krav om deltagelse i en grundlovsceremoni, og som endnu ikke har deltaget i en ceremoni. Det er, som jeg også tidligere har sagt her fra talerstolen, noget særligt, når man får dansk statsborgerskab. Det er en tillidserklæring fra det danske samfund, og derfor synes jeg også, det er rimeligt, at der bliver stillet nogle krav til de mennesker, der ønsker at blive danske statsborgere. De personer, der er optaget på det her lovforslag, opfylder de mange krav, som et flertal af Folketinget har fastsat, efter de er blevet meddelt dispensation fra Folketingets indfødsretsudvalg. Jeg håber, at alle deltagerne ved kommunernes grundlovsceremonier får en rigtig god dag, og at de, ligesom de øvrige ansøgere, der er optaget på lovforslaget, bliver glade og stolte medborgere, statsborgere, som tager del i Danmark og værner om det samfund, som de har boet i efterhånden nogle år. Med de ord vil jeg gerne takke ordførerne for en god debat. Jeg ser nu frem til den videre behandling af lovforslaget her i Folketinget og står naturligvis til rådighed for besvarelse af spørgsmål, og jeg synes også, det er på sin plads at sige tillykke til de 2104 personer og de 710 bipersoner, som er optaget på det her lovforslag. Jeg håber, at de vil blive rigtig glade for deres statsborgerskab, når de når så langt.
Der er en kort bemærkning til hr. Marcus Knuth, Konservativ Folkeparti. Tak. Ministeren, jeg har haft mange dialoger om den proces og svar i udvalget osv. Så det vil jeg egentlig lade ligge. Jeg har sagt, hvad jeg mener om det. Men lovgivning er jo altid en igangværende proces. Nu er vi jo kommet med en opstramning af den tidligere aftale, som er rigtig god. Men listen her viser jo også, jamen, hvordan ser feltet så ud nu. En af de ting, som vi har set, der er en del, som har begået af kriminalitet, men stadigvæk står til at få dansk statsborgerskab, blandt andet butikstyveri. Nu kan jeg så læse her, at regeringen her i efteråret vil skærpe straffen for butikstyveri, fordi det er noget, man tager meget alvorligt. Så det er egentlig bare en opfordring til ministeren, jeg behøver ikke noget svar, at når regeringen kigger på det, at man så også kigger på at indføre en karensperiode, fordi det er der ikke over et vist niveau af butikstyveri, for det tror jeg er noget, som erhvervslivet har det meget, meget svært ved. Det er i hvert fald et af de mønstre, som jeg ser, stadigvæk står tilbage, efter vi har lavet opstramningen. Minister? Bare ganske kort, at det er rigtigt, at vi har skærpet reglerne for at få statsborgerskab, så flere, der begår alvorlig kriminalitet, ikke kan få statsborgerskab, medmindre de får dispensation fra Folketingets indfødsretsudvalg. Men det handler selvfølgelig ikke om al kriminalitet. Der er jo en bagatelgrænse. Og jeg synes egentlig, vi har fundet en meget god balance i den aftale, der er blevet indgået. Vi har ikke lige umiddelbart nogen planer om at skulle ændre på det. Ja, Marcus. Nu havde jeg håbet på, at ministeren ikke ville svare så afgørende, fordi vi synes, der er nogle meget konstruktive forslag, vi vil komme med. Blandt andet er det jo ikke bare, hvis man stjæler en Snickers eller noget, men hvis folk igen og igen og igen går ind og stjæler varer for høje værdier fra danske butiksejere, det er rigtig ærgerligt. Der er pt. Ikke nogen særlig... Man skal i hvert fald op på et meget højt niveau, før man rammer en karensperiode. Men lad os tage snakken, når vi kommer med forslaget til ministeren. Minister? Jamen igen, bare ganske kort. Vi har jo ikke skrevet ind i aftalen, om det er butikstyveri eller om det er cykeltyveri, men vi har skrevet ind, om det er nogle bestemte straffe, man får. Og det er klart, hvis straffeloven bliver ændret, så straffen for at begå butikstyveri bliver skærpet, jamen så vil det jo også alt andet lige betyde, at flere af dem, der begår butikstyveri, vil kunne komme op over den tærskel, og dermed vil blive omfattet af de bestemmelser, vi har i indfødsretsaftalen. På den måde er der jo en sammenhæng mellem de ændringer af straffeloven, som jeg ved, at justitsministeren har på vej, og så det regelsæt, vi arbejder med her. Fru Eva Flyholm, Enhedslisten. Ja, tusind tak. Jeg har bare et enkelt praktisk spørgsmål til det her med håndtryk, når man skal have statsborgerskabet. Det er jo ikke noget, vi fra Enhedslisten side nogensinde synes var sådan en særlig smart idé. Men nu her i coronasituationen, altså vi er jo desværre ikke der, hvor corona er slået ned endnu. Der er jo stadigvæk faktisk stigende smitte. Og jeg er egentlig ret bekymret for, hvad det vil komme til at betyde. Altså, hvis det er meningen, man skal genoptage det her, er der så ikke nogen, der vil blive forsinket i at kunne få deres statsborgerskab? Så bare for lige at høre, hvad tænker ministeren omkring det? Det er jo ikke fair, at folk bliver forsinket i deres proces, fordi man faktisk prøver at holde god og sikker håndhygiejne i disse tider. Det er nok meget klogt. Minister? Jamen, jeg forstår fuldstændig spørgsmålet, og er faktisk også selv lidt bekymret for, hvad der kommer til at ske den her vinter. Sidste vinter, der valgte vi at suspendere håndtrykket. Jeg sagde også på det tidspunkt, at når sundhedsmyndighederne igen fjernede deres anbefalinger om ikke at give hånd, så ville det også fremgå af de lovforslag, som vil blive fremsat for Folketinget, og derfor fremgår det også af det her lovforslag. Men alle, der kan se smittetallene, kan jo godt se, hvilken vej det går. Jeg håber ikke, vi når helt derhen til, hvor vi igen ser fra Sundhedsstyrelsen nogle anbefalinger om ikke at give kram og give hånd og sådan noget, men hvis vi kommer derhen til, så vil det fortsat være regeringsholdning, og så skal vi følge sundhedsmyndighedernes anbefaling. Tak for det. Og der er ikke flere kort bemærkninger, så vi siger tak til ministeren, og der er ikke flere, som har bedt om ordet, og forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget henvises til indfødsretsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, betragter det som vedtaget. Det er vedtaget.